Okay, her har vi Albert, der tegner Newtons første lov, og jeg skal forklare om, hvad der sker. Det første er, at vi har en bold ude i universet, og som vi kan se, er Albert i gang med at tegne rummet med en masse flotte stjerner. Nå, det der så sker ude i rummet er, at hvis du har en bold ude, vil den stå, og den overhovedet ikke har nogen som helst form for kraft, så vil den stå helt stille i rummet. Og det vil den gøre til alt en uendelighed, indtil der kom noget og bryggede på den, og det kunne være noget andet, eller en tyngdekraft kommer og hæve fat i den. Og der vil altid være noget, for der er altid en masse tiltrækningskraft. Det næste eksempel har vi er, hvis en bold bliver skudt ud fra en planet, som nu antager vi det jorden, og som vi kan se er Albert en gang med at tage en masse andre planeter og stjerner, og så har vi jorden i midten. Og som så vi så tegner nu er en bold, der bliver skudt ud fra jorden, og den vil så fortsætte i al evig tid, indtil den rammer noget andet, fordi at den har fået en kraft, men der er hverken vindmodstand eller andet modstand til at holde den tilbage. Så den vil fortsætte, indtil den rammer noget. Newtons anden lov. Hvis et legeme bliver påvirket af en kraft, vil den bevæge sig. Og det vi har er ved at tegne nu er en på et skateboard, som så bliver skubbet af en anden på skateboard. Og så vil skubbet så have en kraft på personen, der står på skateboardet. Og fordi han er på et skateboard, så vil han blive ved med at rulle, indtil at gnidningskraften overtager hvor stort kraft fra kraftet fra skubbet. Og det vi tegner nu er kræfterne i størrelse, fordi man kan tegne en kraft i størrelse. For eksempel er skubbet meget større end gnidningskraften. Og det tegner vi nu, at hvis vi siger, at skubbet har 6 i kraft, så har gnidningen 2 i kraft. Og så kan man regne det hurtigt ud med hvad for en kraft der har vundet, ved at sige 6 minus 2, og det er lige med 4. Og så vil man så kunne tegne hvad for en vej det vil gå, for det vil gå med den kraftigste kraftsvej, som så er skubbet. Og så vil vi Newtons tredje lov, som også kaldes aktion-lige reaktion. Den går ud på, det er også det man bruger som raketprincippet, med at hvis man kaster noget den ene vej, så vil man selv få præcis det samme energi tilbage. Så hvis man har tryk, der går ned, som i en raket går ned den ene vej, så vil man få det samme tryk i opdrift tilbage. Så man vil få det samme kilo, der går nedad, så mange kilo vil man også få, der går opad. Og det vil sige, at raketten vil flyve opad. Det er også det man bruger, hvis for eksempel man skyder med et våben, så vil man få rekylet, som vil slå en tilbage. Normalkraft og tyngdekraften. Tyngdekraften, den påvirker alt, der har en masse og er tæt på noget, der også har en masse. Altså massetiltrækningskraften. Og den er på jorden, der bliver vi tiltrukket af jorden, fordi den er meget større end os selv. Men vi bliver også tiltrukket af månen. Og her har vi et fly, der bliver tiltrukket af jorden, fordi det står på jorden, og det bliver tiltrukket af tyngdekraften. Men hvis det var rigtigt, så hvis der kun var tyngdekraften, så ville den ryge ind til jordens kerne. Men vi har også normalkraften, som er alt man kan stå på. Så i det her tilfælde er det asfalten på landingsbanen. Men flyet, det kan jo også flyve, og det gør det ved hjælp af opdrift, som er vist med, som vi kan se her, har jeg tegnet en flyvinge, som er formet på en speciel måde, sådan så at luften, der går over vingen, den bevæger sig langsommere end luften, der går ned under vingen, og derfor kommer der en opdrift i luftmodstand.